Det er en helt normal træningsdag. Ej, vi skal ud og have taget et holdfoto. Det bliver spændende at se, hvem der smiler, hvem der ikke smiler. Der er nogen, de bliver bedre af at spille ved siden af Messi eller Ronaldo for eksempel. Gælder det også, når vi taler holdfoto, bliver du bedre af at stå ved siden af en holdkammerat? Altså, jeg bliver i den grad bedre, hvis jeg står ved siden af Barty. Altså, han er jo nok holdets lavpunkt, så det er altid et godt plus at stå ved siden af ham. Jesper, han vil gerne stå ved siden af dig, fordi han mener, at han kommer til at se bedre ud. Har du en kommentar til det? Ja, det har jeg. Jeg vil sige, at Jesper han er muligvis en af de grimmeste forholdet. Du har også lige været ved frisør. Ja, lige 2 dage siden. Ja, den mangel, den kunne jeg ikke blive ved med. Det må jeg bare sige. Så der skulle ske noget. Det sagde Leo. Leo sagde, at der skulle ske noget. Så når Leo siger, at der skal ske noget, så skal der ske noget. Det kræver en holdpræstation at vinde en fodboldkamp. Kræver det også en holdpræstation ud over det sædvanlige at lave et godt holdfoto? Nej, det vil jeg ikke sige. Jeg synes, individuelle gode udseender gør et godt holdfoto. Her har du Thor Trumps allerbedste. Enig. Ej, nu har du faktisk holdets allerbedste udseende. En håndklæde skal jeg bare køre det igennem. Nej, ligesom Strunk har gjort. Jeg får set den sløjeste hat i hele truppen derovre. Din frisyr er lige blevet kaldt den sløjeste i truppen. Det vil jeg jo ikke mene. Men hvis der kommer en der for eksempel. Den er ild og perk med sløj. Vi er nogen, der ser godt ud, ikke? Inklusive mig selv. Og så er vi nogen, der ser knap så godt ud, og så finder vi en balance der. Hvad er dine overordnede forventninger til dagens præstation? Det er, at jeg skal selvfølgelig gå i fokus. Det er bedst, at jeg bliver set i dag i forhold til nogle af de andre. Et hold er jo ikke stærkere end det svageste led. Er der nogle holdkammerater, du er decideret bekymret for i dag? At der er nogen, vi skal gemme lidt bagved ved billedet, synes jeg. Altså, der skal vi håbe, at der er struktur på det, og vi får gemt dem om bagved, som de ikke bliver set og ikke har skabt for meget fokus. Der må jeg tage lidt ansvar.